Her hvor 2016 går på held, der vil vi rigtig gerne sende jer alle sammen en nytårshilsen. 2017 er på vej, og vi ser tilbage på 2016 som et år, hvor der er sket en masse ting. Blandt andet så har det været vores første hele år med mærket Suzuki i forretningen. Det har været en kæmpe succes for os, og vi er glade for, hvordan I har taget imod Suzuki hos os. Udover at Suzuki jo altså har haft et helt år her, så har vi haft et helt år igen med vores tirsdagsture. Og tirsdagsturene, det er jo altså blevet så fast et indslag, så det deltager enormt mange i. Vi har haft meget succesfulde ture. Vi havde en afslutning med 55 deltagere, og mange kunne sige, at det er for mange, men vi kan ikke få nok af at have mange kunder med ud at køre, så I kan bare komme ind igen i 2017. Året startede ud i 2016 med motorcykeludstilling i Roskilde, som var en meget, meget festlig ting. Der kom 6.000 mennesker til motorcykeludstilling, og det var altså en succes, om end at det var hunderavne koldt i hallerne på Roskilde Dyrskueplads. Vi deltager igen i år i motorcykeludstilling. I år bliver det ikke på Dyrskuepladsen, men der bliver det altså ude på Lokomotivværkstedet i Valby. Så lidt tættere på København, desværre lidt længere fra Roskilde for vores skyld. Men igen i år, eller til næste år selvfølgelig, 2017, en motorcykeludstilling. Vi har også fået noget nyt tøj på hylderne i butikken. Det er kommet i form af det amerikanske mærke Climb, som er kommet meget sent på sæsonen 16, men som får sit første hele år i 17. Det er blevet utrolig godt modtaget allerede, så det er noget, vi glæder os rigtig meget til at vise jer mere af i 2017. 2016 har budt på nogle nye nøglemedarbejdere. På motorcykelværkstedet har vi fået Jesper ind, en dygtig motorcykelmekaniker, og så Maria på reservedel, som kommer til at tage sig af kundebehandlingen og den daglige betjening. Velkommen til dem også. Dem kan I glæde jer til at møde. Vi har altså haft et begivenhedsrigt 16, og et succesfuldt 16, synes vi selv. Vi har haft glæde af at møde rigtig mange af jer, og vi får forhåbentlig fornøjelse af at møde jer alle sammen igen. Måske også lidt flere af jer, ude i butikkerne og i den situation, at vi kommer til udstillinger og hvad vi ellers er til. Men lige nu, der vil vi bare gerne sige rigtig godt nytår, og velkommen til 2017, som vi glæder os meget til at fejre sammen med jer. Vi har taget lidt hatte og lidt forskellige pynt med, og hvis det her det ellers kommer til at virke, så vil jeg bare gerne sige rigtig godt nytår 2017. Vi glæder os. Det bliver forhåbentlig mindst lige så sjovt, som 2016 har været. Og hvis man er heldig, så virker de ting, man har med at gøre også. Så godt nytår 2017. Godt nytår. Godt nytår. Hold nu kæft noget skrammel, mand. Der gik ikke i